får vi lige mega roll her. I går væk. Glem det. Så en anden godt lige må hjælpe her. Hjælp! Hallo! Hallo! Tak! Det var i sidste øjeblik. Glemt! Jeg siger tak. Nej, han holder med siden til. Jo, tak du. All day, du. Linker fyren. Jeg kan lige ind i muren. Ej, nej, den gik fra... Undskyld, Kurt, det var mig, der var forkert. Den gik fra 45% til at være 60. Ja. Det var fordi, vi har taget deres super pro Unicom ud, som spillede mega godt. Jeg tror, vi har tabt den her, og så vil den være kæmpe stort. Det er på grund af dig, så. Kurt, det er fordi, at den her Chirita er nogen penge. Lige snøft. Ej, jeg tror faktisk, det var fordi Jesper, han var så god i den bird der. Jeg laver fandme ikke noget. Oh, jo. Oh, jo, jeg trackede ham der. Jeg har kraftet med Sky Cancer, undskyld. Flyt dig. Smukt! Nice. Sorry. Du skulle bare have ham der, så lige meget plover bare ikke. Glem det, kan du flette det? Jeg vil hellere dø, end du får lov til at skyde den der. Kill din bilier. Forget it, man. Nej. Det var fandme flot, det må du ikke. Ej, det er super highlight. Det er highlight, det der. Hvad gjorde den? Ja, highlight lige der, Kurt. Han ville bare dræbe en der, så kørte han ind foran den.